Hej og velkommen til Fix Me Friday. Fix Me Friday. Let me show you how. En af de ting, der motiverer mig allermest i mit liv, det er musik. Det er ligegyldigt, om jeg kører, om jeg træner, om jeg er ude at løbe, om jeg er derhjemme, så er jeg dybt afhængig af, hvilken playliste jeg har. Og lige i øjeblikket, der hører jeg den samme playliste, både når jeg træner og når jeg kører bil. Og den vil jeg gerne introducere dig for. Du får lige en lille hurtig rendezvous i min playlist. Så skal du bare høre her. Det her er Pharrell. Pharrell med Hunter. Oh, George Michael! Tropicana! Det for dig. Jeg har tørstrup-palme. Jeg har pina colada i glasene. Jeg har bruderøgt t-shirt på i neon pink. Jeg bor i Miami. Det var inden jeg blev gift. Jeg er sammen med alle mine skrigende bøssevenner på Miami Beach. Og vi er på vej på Brain Bra, tror jeg, hedder det, hvor vi gik. Eller også kører vi i Open Sports Farm. Nummer, og der har en sjov historie. Sjov nok har jeg lige en sjov historie, og jeg binder på den. Den næste kunstner har jeg arbejdet sammen med. Og nej, det var ikke som make-up-artist, nej, det var ikke som stylist. Jeg arbejdede på sådan et direct marketing firma i London, hvor vi sad og ringede til folk, og så havde vi sådan alle mulige spørgeskemaer. Og der arbejdede en dude. På det tidspunkt var han ikke kendt. Men han havde altid pelshat på. Altid stor pelshat på. Og han bevægede sig sjældent på gulvet. Han bevægede sig derimod utroligt tit op på møblerne. Ladies and gentlemen, let's be perfect. Ladies and gentlemen. Må jeg have lov at præsentere Jimmy Require. Løbebukser på, sports-BH, t-shirt udenpå, eventuelt en lille neonfarve inden under alt det hvide, lipgloss, håret tilbage, Nike løbesko, at stige afsted med dig på løbebåndet eller ude i naturen med det her i ørerne. Det tror jeg vist nok. Dengang jeg tabte mig 15 kilo med Anne Bæk, der kunne jeg ikke lave en øvelse uden min playlister. Og Anna og jeg, vi deler samme musiksmag. Så i pauserne, for jeg havde små pauser, der måtte vi lave fridans. Og det var sjovt, fordi Anna er jo professionel danser. Det er jeg virkelig ikke, men jeg tror, jeg er det. Så der gav vi den også gas til den her. Nå, vi må videre til næste. Så den næste dame er ældre end mig. Har haft utrolig mange lækre kærester end jeg. Har en forkærlighed for mørke mænd, ligesom jeg. Hun var the shit, da jeg var ung. Hun introducerede kombinationen af denim jeans, sikkerhedsnål, sifontørklæde, netundertrøje, læderjakker med musik. Kan du gætte, hvem det er? Ladies and gentlemen, Madonna. Og hør det her nummer, ikke? Når man har en cabriolet taget ned. Fuld skrue på det her nummer. Det er så fantastisk. Det der sådan lidt bjælleklang, der er i baggrunden, kombineret med hendes super sexede stemme og masser af bas, det er fandeme godt. Hun er, jeg synes, hun skulle se at få købt sådan nogle bukser, fordi hun er tit bukseløs, men jeg elsker Madonna. Det var lidt fra min playliste, Fix Me Friday. Husk at holde dig munter. Husk at gøre dig umage. Ha' mange playlister til alle sider af dit liv. Det gør det sjovere, og du ser pænere ud, mens du danser.